Vi har en nordmand liggende i vandet. Han råber om hjælp. Han siger, hjælp mig, hjælp mig, hvad skal vi gøre? Ja, lad os gå frem efter listen. Det er jo egentlig ganske enkelt, og men forstemmende vil jeg sige. Vi tager den første, lær at svømme. Lær at svømme! Der ligger en mand og er ved at dø! Lær at svømme! Og det fortsætter her. Bad aldrig alene. Få nogle venner! Jamen, jeg er fra Tyskland, så kom på nettet! Bad ikke, når du er sulten, lige efter du har spist, eller når du er påvirket af rusmidler. Hvornår skal man så bade? Der er ikke flere tidspunkter på døgnet tilbage. Jo, når man sover, fald i søvn. Og så bliver det først for alvor mærkeligt. Stup ikke uden at vide, hvor grund det er. Hvad? Der er vel ingen, der stuper uden at vide, hvor grund det er. De er syge i hovedet, og man tænker, det ikke rigtigt. Men nu bliver det rigtig arrogant. Svøm langs land. Nej. Vi har 43.000 kilometer kystlinje. Svøm! Vi har så meget. Jeg er fra Tyskland, så kom på nettet. Svøm ikke under Brygge og foran stubebræt. Brygge er en havneby i Belgien. De leger med vores hjerner, og man tænker, nu kan det ikke blive mere afsporet, nu kan det ikke blive mere mærkeligt. Det kan det, men I har næppe fantasi til at forestille jer, hvad de nu har. Jeg giver jer baderåd nummer 7. Dyt ikke andre ud i vandet. Dyt! Det er et land, der græder. Det er et land, der ikke vil være sig selv bekendt. Jeg græd med det land. Jeg sad i fiestaen og græd blod, mine damer og herrer. Og Peter sagde, du skal ikke give op. Vi skal nok finde den lille jernfyr. Og så sagde jeg vil ikke se mere, Peter. Og så tog han mig i hånden, og vi gik blindet. Jeg var blind. Jeg vil ikke se flere skilte. Og så var den der jo ikke andet end 20 meter væk fra det her skilt. Der stod den lille jernfidus. Der var den. Og det var en vidunderlig fornemmelse at kunne sige, nu er vi der. Vi